church ku advent avuku adu bai yes adu per I må godt brænde dem her i. Værsgo. Se, de siger super fint, så har du selv taget stilling til. Ja, det er fint. Hvad er noget af det? Hvad siger du? Jeg ved, der er noget, jeg højst sandsynligt gerne vil kæmpe. Das wir haben noch Hermann und anders. Andere Jahre. See, I learned your come up. Saraj. Innen da flowers nalla varala. Inna da varum. Time irukla. Oh, sure.
tanto. Ma cosa è peggiore?